Mange tak for ordet. Jeg mener, at der bør udgå et stærkt budskab fra denne kongres. Og det kunne lyde kort og godt. Danmarks bedste dage ligger lige foran os. Det kan godt føles sådan lidt... Nej, jeg må godt klappe, men jeg kommer til det. Men for det kan jeg godt forstå, at den er sådan lidt tøvende, for det kan godt føles sådan lidt udansk at sige sådan noget stort noget. Men der er faktisk ikke en tvivl i mit sind, og der er ikke en skygge af vaklen, når jeg tænker over det. Det ligger lige der, hvis vi ved det, hvis vi tør det. Og det tror jeg, at vi gør. For jeg hører i disse år flere og flere mennesker af alle slags, i al deres forskellighed, tale om det samme og være klar til at arbejde for det. 1. Vi har brug for mere sammenhæng og helhedstænkning i fremtiden. 2. Vi har viljen og evnen til at løfte hinanden i flok, så lad os nu komme derudad. Fordi 3. Vi længes efter at være sikre på fremtiden for vores samfundsstruktur, der giver alle uden undtagelser mulighed for at leve livet fuldt ud. Det er jo Danmark, vores velfærdssamfund, der bliver kaldt på. Hvis den såkaldte amerikanske drøm skal gælde for alle, jamen så kræver det en dansk folkeskole, et dansk sundhedsvæsen, en dansk infrastruktur. Det er den historie, vi er samlet her i dag for at huske og for at sætte nye mål for. Derfor bør budskabet her i dag lyde, at Danmarks dage, de bedste, de ligger der lige foran os. Der er nemlig behov for at sige det højt på alle måder, fordi det er klangen i vores stemmer og kraften i arbejdet, styrken i vores sammenhold, der skal trænge igennem den mur af usikkerhed, der er blevet bygget op imellem os mennesker, af for meget fejlfinderi. For vi er blevet bedre til at se fejlene, end til at anerkende de fordele, der er ved den måde, vi lever sammen. Og som mennesker møder jeg flere og flere, der hele tiden mødes udtalt eller underforstået med spørgsmålet om, får du nu forvaltet dine muligheder godt nok? Når nu du har så mange muligheder, så skal du gøre noget ekstraordinært, for ellers hvad lever du egentlig for? Stillet over for det abnorme pres, så kan jeg faktisk godt forstå, at vi bliver mere og mere syge. Man kunne måske sige, at vi gør hinanden syge. Det er en sygdom, som alverdens pleje, piller og patientforløb ikke kan få reddet op ved sin rod, for det er noget, vi er nødt til at gøre op med sammen. Det er en sygdom, der spreder sig og rammer alle, uanset om du er i job eller ej, uanset indkomst, hvor du bor, uanset baggrund. Så det er altså noget, vi skal hjælpe hinanden med. For vi gør hinanden syge, hvis vi kræver ufejlbarlighed og succes hele tiden, og ikke husker, at livet går op og ned. Hvis vi glemmer, at de fleste opnår succes ved at lære af de fejl, de har begået, og finder ud af at gøre det i samspil med andre. Vi gør hinanden syge, hvis vi tror, at der kun er én måde at være et godt menneske eller en succes på. Og vi må aldrig give efter for, at det er de kommercielle mainstream medier og produktionsverden, der skal definere, hvad det gode liv er. De lokker med lykke og anerkendelse og skønhed, hvis bare du er effektiv, klog, hurtig, succesfuld, ekstraordinær nok. Men vi ved, at det er en falsk sirenesang. Og sirenesang, det får som bekendt alle til at fare vild, indtil vi står der alene, lammet, fanget i sirenernes magt. Over hele landet, der er der flere og flere, der har brug for social hjælp. Over hele landet, der er vi så stolte af vores børn og unge. De er så seje, de ved så meget, og de gør det så godt. Men alt for mange af dem, de er bange og usikre i tvivl om, om deres fremtid også bliver lys. Det bør være vores budskab og fornemmeste opgave her i dag, at give dem håbet. Så til alle jer, der i spejlet kun ser ensomheden, den dumpede eksamen, den gemte seksualitet, alt det, der mangler, alt den angst, og måske føler jeg helt forkert. Til alle jer, hvis tanker er løbet løbsk og føler trangen til at skade jer selv. Til alle jer, og alle jer, der elsker jer. Ja, det er også jer. Det er i særdeleshed jer. Alle jer, der kæmper, som vi socialdemokrater taler til, når vi siger, at Danmarks bedste dage, de ligger der foran os. Jeg ved godt, det ikke altid føles sådan, men hvis vi nu tror på, at vi kan mere sammen end hver for sig,
Så nu vi gør os lidt mere umage med at gribe hinanden som medmennesker, medborgere og politikere, så er det jo lige præcis på den måde, at vi har sikret, at fattige ikke mister deres myndighed længere, at vi har udviklet bæredygtige bygnings- og energiløsninger, at handicappede og psykisk syge ikke skal gemmes væk, men hjælpes til et liv, at kvinder i dag har stemmeret, og at landet er bundet sammen i et tæt, stærkt net af uddannelser, biblioteker, højskoler og sygehuse, tilgængelige for alle. Til hver en tid, hvor kampene om disse landevindinger har stået, der har der været eksperter, som kunne forklare, hvorfor det ikke kunne lade sig gøre. Og dem kan man sikkert også finde i dag. Men lad os så huske, at politik, det handler ikke om det, der allerede er bevist, men om at efterstræbe det, der er muligt og det, der er rigtigt. Og derfor står sammen om at sende det klare budskab, at Danmarks bedste dage, de ligger der lige foran os. Og det betyder også, at flere af os igen skal føle os raske og trygge og rigtige, præcis som vi er. Når vi lykkes med det, så vil det ikke være Socialdemokratiets bedrift. Det vil være danskernes bedrift, både dem, der turde række ud efter hjælp, og dem, der fik husket en anden på, at det vigtigste, det er ikke det, vi ikke kan hver for sig, men det er det, vi kan sammen. Men til alle jer danskere, I behøver ikke at gøre det alene. Vi kan gøre det sammen. Vi er klar her fra Socialdemokratiet, og vi ved, at vi kan lykkes sammen. Så rigtig god kongres.